Jeg var kæmpe Michael Jackson-fan som barn. Mit første kassettebånd var med Michael, og jeg forgudede ham langt op i teenageår. Derfor er det også en ret ambivalent oplevelse at se Michael på 4K. Håndværket er fint i filmen, men det er en overdreven helgenfortælling. Michael fremstilles som den uskyldige dreng og det store musikalske geni og det store offer for sin far. Mens alle de mørkeste og mest kontroversielle kapitler i hans liv stort set er fraværende, og det er altså rimelig svært at se bort fra. Filmen får 2,5 ud af 5. Til gengæld brillerer både billed- og lydsiden. Fantastisk. 5 ud af 5 til begge to. Hold op, det er et godt Dolby Atmos lydspor.